2. Hvordan laver man en stol til kronprinsen? Den opgave fik 5 designer i anledning af den møbeludstilling, som er i København i øjeblikket. Vinderen blev Christina Strand. Svært at sige. Tillykke med det, og velkommen. Og juryen sad blandt andre Eddie Michel. Og her står stolen i øvrigt, som har vundet. Tillykke med det. Tak. Når man får sådan en opgave, så må man jo forestille sig, at kronprinsen er en anden bestemt slags person, går jeg ud fra. Hvad forestillede du dig der? Jamen, det er jo noget ganske særligt at lave en stol til sådan en speciel person som kronprinsen. Både sjovt og svært. Og jeg kender ham jo ikke, men jeg ved selvfølgelig en masse om ham. Og det har været mit udgangspunkt. Jeg vidste, at han ville blive Frederik den 10., så det har jeg taget udgangspunkt i. Ja. Der ligger et X nede på jorden. Okay, vi kigger på stolen. Og det X'et, det er benene, mener du? Ja. Udover det, så vidste jeg jo, at han var sådan en fleksibel, frisk, ung mand, som var med på det vilde, men samtidig var en del af et klassisk miljø, det der kongehus. Ja. Så jeg ville gerne have alle de udtryk med i stolen. Ja. Og så til sidst, så vidste jeg jo, at han havde været på Grønland og holdt af det. Ja. Jeg har selv været på Grønland, så derfor har jeg også et lille hjerte der. Ja. Så jeg var helt sikker på, at der skulle sæl på stolen. Så også for ligesom at illustrere vildmanden i ham, ikke? Jo. Det friske og det fleksible, og sådan, det ligger så i udformningen af... Har det noget at gøre med materialevalget også? Eller? Altså, stolen er i sæbehandlet E. Sådan en stor, stolt, stærk træsort, skandinavisk. Mm. Mm. Og så samtidig så er den fleksibel i ryggen. Den giver sig. Hele rygkonstruktionen er sådan en fjedrende effekt, der gør, at når man sætter sig, så sidder man... Prøv lige at sætte mig ind, så jeg kan... Som gør, at det giver noget støtte også, eller noget? Det giver støtte, man sidder godt. Det tror jeg da i hvert fald. Man sidder faktisk rigtig godt. Det er ikke engang løgn. Eddie, hvorfor vandt den her stol? Altså, jeg vil sige, at det har været en meget, meget spændende, men også underlig opgave at vælge en stol, der skal stå i en anden persons hjem. Altså, det er svært til, at jeg skulle sende 20 marokkopuder hjem i din dagligstue. Det ville være lidt underligt. Men vi har været på en hård opgave i juryen, som udover mig også består af de loyale feltlarvervi, som var juryens formand, som var sammensat i juryen, og Caroline Boso fra Nyhederne og Søs Finger, og så industriel designer Mogens Hartung. Ja. Meget svær opgave, fordi alle møblerne de havde hver især et særpræg, og vi kunne se, at der var lagt ufatteligt mange mandetimer og kvindetimer i de her stole, så det var svært. Men vi prøvede jo at gå ud for nogle kriterier for vores egen generation, og vi er jo flasket op med MTV og hurtigklippende mediebillede og reklamer, men efterhånden som tiden går, så falder vi ikke for de der letkøbte budskaber, så vi vil jo godt have at søge tilbage til de gamle værdier igen. Og det er jo, tror jeg, 3 ting. Det er autenticitet, det er kvalitet og historik. Og autenticitet og kvalitet, det synes vi, stolen havde, fordi den jo blandt andet materialevalget har været meget bevidst, synes vi, fra Christina Strands side. Grønland, X'et, som vi hørte om. Mm. Og kvaliteten, jamen altså, den er jo fantastisk forarbejdet. Og den er enkel, som den står der. Og den er maskulin, og den er feminin, og den er elegant. Og historikken, den er der jo også, fordi vi synes, den har fundet nogle ting også i rodfæstet dansk møbeldesign. Arne Jacobsen, Poul Kærholm, folk som dem. Så vi synes, at den havde de 3 ting. Lad os lige se, fordi du nu sagde, at det var et svært valg, og det kan man jo så illustrere ved at vise de andre stole, som også var med i konkurrencen. Hvis vi lige ser billeder af den første, som også var med, det er en stol af Tobias Jacobsen og Henrik Søri Thomsen. Tobias i øvrigt, var det barnebarn? Barnebarn til Arne Jacobsen, ja. Tobias Jacobsen og Henrik Søri Thomsen. Altså, det har været meget svært, altså jeg ved ikke, om I så viser billederne. Jo, vi skal lige se de andre også. Okay, fordi, den næste, det er, jeg skylder også lige at sige navnet, ikke? Det er Louise Campbell. Mm. Og den næste igen her, Hans også meget flot stol, Sandgren Jacobsen er rigtig flot. Gør sig flot som caféstol, for eksempel. Ja. Eller til foredrag. Og, Kasper Salto har vi Kasper der. Kasper Salto, den sidste. Meget skulptural også. Den var med i opløbet, kan vi sige. Og den findes også i en anden, eller den kan udformes på en anden måde. Ja, den kan sige sådan, det er jo fantastisk tænkt, altså. Du vil sige, Eddie? Eller jamen, jeg vil bare sige, at Frederik han er jo folkets kronprins, og derfor har vi jo selvfølgelig også tænkt på det danske folk, og vi synes også, at stolen var til det danske folk. Det vil sige, hvis man bor i en toværelses på Vesterbro eller i Herning, for den sags skyld, jamen, så kan den stå alene. Ja. Men hvis man bor lidt større sted, som kronprinsen gør, jamen, så synes vi også, at den kan stå i grupperinger, og der synes vi også, at den gør sig godt. Og vi så den også i andre træsorter. Den kan jo sagtens være med honig. Vi så den også med læderpolstring. Ja.
vi synes, den havde en masse ting, men frem for alt, den er komfortabel. Jeg er selv i nærheden af de 2 meter, ja, og kronprinsen er høj. Det er jeg ikke, og jeg sidder også udmærket. Og du sidder også udmærket i den, ikke? Og jeg vil sige, at jeg havde problemer med de andre stole, og det er ikke mindst som... Jo, jeg ved ikke, om det er en kritik, men jeg kunne bare ikke sidde så godt i de andre stole, men det gjorde jeg den. Jeg skal lige høre, Christina, hvad betyder det her for dig? Altså, kommer den i produktion, og hvad sker der? Den er i produktion, og den kan simpelthen købes i førende danske møbelbutikker. Ja. Hvad koster sådan en? Den koster fra 6.300, okay, og så deropad, afhængig af, hvad man vælger af skind og træsorter. Nå, okay. Det er et lille firma, eller større firma faktisk, der hedder Kvistmøbler, der har produceret den, og så selv. Hvad kommer det til at betyde for dig selv? Jamen, det betyder, at jeg sidder her, ja, og forhåbentlig har folk for øje for mine møbler og får lyst til at købe dem. Ja. Hvor længe har du beskæftiget dig med det? Jeg blev færdig fra Danmarks Designskole i 94. Ja. Så. Jamen, det må jo give sådan en promotion lift, altså det kan det jo ikke undgå. Det er klart, absolut. Jeg skal lige høre, jeg går ud fra, at kronprinsen har prøvet at sidde ind, eller hvad? Det har han, Michael. Det har han. Ja. Det har så du har siddet i den stol, hvor kronprinsen også sidder. Okay, det er den samme? Det er samme stol, han har rørt ved den. Det er hans. Jeg glæder mig til at spille. Hvordan sad han i den? Jamen, han så meget begejstret ud, vil jeg sige. Han var begejstret. Vi havde mulighed for at tale med ham bagefter, han sagde, at han var meget begejstret. Vi tror på, at han måske vil have det stående derhjemme. Vi ved ikke, hvad der sker med det, når han stiller den op på loftet. Vi ved det ikke. Tak. Men det tror vi ikke. Nu har jeg jo ligesom sat mig på den her, fordi den kan... Han var meget glad. Tillykke med det. Tak fordi I kom. Tak. Tim og René, nu skal I vise noget. Nu har I snakket hele morgenen. Nu skal I vise noget. Jeg viser noget. Jeg plukker persille. Ja. Og smider det ned i en blender. Ja. En blender. Så slår jeg et æg ud. Ja.